Du kender det sikkert godt. Der er ikke noget bedre end fornemmelsen af nyvasket sengetøj. Sådan er det også med din dyne. En dyne kan også sagtens blive vasket, men du kommer faktisk også rigtig langt med bare at lufte den. Når du lufter din dyne, er der nogle gode tommelfingerregler at følge. Du må ikke hænge din dyne ud i direkte solskin, da det ødelægger dunene. Du må heller ikke hænge dem ud i fugtigt vejr eller i regnvejr, da dunene kan begynde at mugne, og så er dynen ødelagt. Den bedste tommelfingerregel er altså at lufte sin dyne i skygge og i tørt vejr. En tur udenfor giver altså fornemmelsen af en helt ny dyne. Frisk og lækker.